Hej, jeg hedder Frederik, og jeg er 19 år gammel, og jeg bor i København med min familie. Til daglig går jeg på Niels Brock i 3.G på Frederiksberg, og i min fritid er jeg sammen med min kæreste og står mig op på skateboard. Jeg går meget op i tøj, og går også meget op i skateboarding, så jeg tænker, at den her kanal vil være lidt en blanding, hvor jeg kommer lidt ind på nogle skatevideoer, og jeg vil tale lidt om noget tøj, måske også nogle dilemmaer, men ellers så tror jeg bare, at det vil være alt muligt forskelligt. Alt hvad folk efterspørger, hvad jeg synes, det vil være sjovt at lave, og så tænker jeg bare, at det er noget, jeg finder ud af løbende. Da det her er min første video, og første gang jeg sidder foran et kamera og taler, så er det selvfølgelig en lille smule akavet for mig. Det er noget, jeg bliver bedre til med tiden. Men for at I skal lære mig at kende, så har jeg tænkt mig at svare på en masse spørgsmål, som jeg har fået over Instagram. Det første spørgsmål lyder: foretrækker du high-end eller streetwear? Det er faktisk lidt en blanding, hvilket nok kommer som en overraskelse for mange af jer. Jeg går selv rigtig meget med streetwear, og har ikke nogen high-end items, men jeg kan godt lide high-end tøj. Jeg synes, det ser rigtig fedt ud og klæder mange mennesker. Jeg er nok mere til streetwear, og ikke så meget dyrt tøj. Nummer 2 spørgsmål er, hvilket outfit der er min yndlings? Jeg går ud fra, at det er min egen outfit, han mener, og det er det, jeg fik taget her i sidste uge, sammen med min gode ven Hashim, og der vil bare være et billede lige her af det. Og ja, jeg tror bare, det er min yndlingsoutfit, fordi jeg kan godt lide, når ting matcher. Også fordi det er nyt. Sådan, hver gang jeg har taget et nyt fedt billede, så er det nok min yndlings. Og så bliver jeg spurgt, hvilken YouTuber der er min yndlings-YouTuber. Og det ved jeg virkelig ikke. Jeg ser så meget YouTube og følger så mange personer, at det er umuligt for mig at skære det ned til kun én person. Og så bliver jeg spurgt, hvor jeg får fat i mit tøj henne. Det er primært igennem Facebook. Jeg køber meget mit tøj. Jeg køber ikke særlig meget nyt tøj. Selvfølgelig er det nyt for mig, men der er ofte en tidligere bruger bag det, som har haft det i nogle år. Jeg kan godt lide, når tøjet er været lidt ældre, og så mange ikke har det. Men ellers så køber jeg det bare på hjemmesiderne. Eller på en strøgtur, hvis jeg ser noget fedt, jeg godt kan lide i butikkerne. Jeg har også fået et spørgsmål, der lyder: hvis jeg kun måtte beholde 3 stykker tøj, hvad jeg så ville beholde? Det skulle nok være mine Dickies bukser. Det er mine go-to bukser, og dem har jeg på 3-4 gange om ugen, tror jeg har Dickies på. Og så min helt normale røde på hvid boxlogo t-shirt fra 2003, fordi det er en meget ikonisk t-shirt, og det er noget, jeg kan tænke mig at sælge. Og så min Kids Blonde. Så bliver jeg spurgt, om jeg er single, og nej, det er jeg ikke. Et andet spørgsmål lyder, hvilke Instagrams jeg følger og får inspiration fra. Rigtig meget af min inspiration, den kommer igennem Facebook. Men hvis jeg skal nævne nogle Instagrams, som jeg kan anbefale, så vil jeg ikke godt sige vores egen, SupremeTalk.dk. Så linker jeg nogle Instagrams ned i beskrivelsen, som jeg følger. Hvornår begyndte jeg at gå op i tøj og streetwear? Det gjorde jeg for cirka 2 år siden, tror jeg begyndte at gå op i streetwear. Tøj har jeg gået op i så lang tid jeg kan huske, men det har ikke været på samme niveau. Jeg tror før i tiden, så ville jeg meget gerne bare ligne andre, og ikke føle mig udenfor, hvor jeg nu overhovedet ikke har noget mod at skille mig ud. Altså jeg kan tage joggingsæt på i skole. Jeg ved, alle kigger og synes, det er fucking grimt, men det er jeg pisselig glad med. Så er der en her, der spørger, hvor jeg lærte at skate. Hvor? Det var bare nede foran min opgang. Jeg har nogle videoer, som jeg lige kan smide den her. Så ja, jeg har skatet i 4 år. Jeg svarer også bare på, hvornår. Og det andet spørgsmål lyder, om jeg bliver genkendt tit. Nej, ikke tit. Det er sket et par gange. Jeg synes det er meget mærkeligt, fordi det er ikke noget, jeg vender mig til overhovedet. Hvad fik mig til at starte på skateboarding? Det gjorde en YouTube-kanal, som hedder Andy's Rock. Det er ejeren bag YouTube-kanalen, der hedder det. Og han skater med hans søn og med alle hans venner. Og jeg kan huske, at jeg så de videoer for 4 år siden og tænkte, hold kæft, det er så fedt ud. Og jeg kunne ikke finde ud af en skid. Så fik jeg lukket min mor til at købe mig et rigtig dårligt skateboard til, jeg tror, 300-400 kroner. Og så øvede jeg mig. Og så efter et år lærte jeg at lave kickflip. Og så kan jeg synes, det er så fedt at lære nye tricks, og så blev jeg egentlig bare ved. Og nu 4 år senere, så skater jeg stadig. Yes, jeg tror det var nogle af de spørgsmål, der var for i dag. Som sagt, så er det her bare en prøvevideo, og jeg har tænkt mig at smide den ud, og så har jeg tænkt mig at se, hvordan det går. Hvis jeg får god respons, så er det helt klart noget, jeg fortsætter med, men hvis det er noget, hvor jeg tænker, at det er ikke rigtig mig, så tror jeg bare, at det har været min eneste video, og så har det været sjovt, mens det varede. Men hvis der er noget, jeg kan gøre bedre, så må I meget gerne smide en kommentar. Hvis I kunne tænke jer at se mere fra mig, så har jeg lavet en video i sommerferien 2016 med en flok af mine venner, hvor vi egentlig bare skater og fjoller rundt i København. Så den har jeg tænkt mig at linke ned i beskrivelsen allerøverst, så I kan se den. Hvis alt går som det skal, så laver jeg allerede en ny video her i weekend med en af mine rigtig gode venner, Frederik. Tusind tak fordi I så med.